leverpostej. Det er altid dejligt. Det støver knoglerne. Det er dejligt godt lag. Det er så godt. Ja, så er jeg også skal til det. Så! Dejligt lag. Dejligt leverpostej. Så tager vi kiksene. Han gik lige et stykker. Og der var noget ketchup. Masser af dejlig ketchup. Det må dejligt. Og så sennep. Den her. Der skal være masser op med sennep. Blandet med ketchupen. Det kan vi det. Og så følger jeg det endnu mig. Så siger vi lige efter den sidste ingrediens, og den skal min makker her være med til at vælge. Skal vi sige, hvad er dem her? Okay, hvad så med, jamen noget risteløg. Ja, det er altid godt. Risteløg. Agurk. Og så ellers bare ned. Der er masser af risteløg. Så kan I se. Nu har vi en leverpostejsmag med sennep og ketchup og kiks og risteløg. Er det fornøjelse? Sådan. Nu skal vi lige ud for det er lidt så, jeg har lidt dårlig mave. Og hvis det er så min dårlige mave, ikke? Hvis jeg nu kommer til at kaste op på min ven her, det er jo vist godt. Det lugter godt nok af numse. En. Der kommer en mis. Kæft, kat. Okay. Er I klar? Altså, vi har leverpostej, vi har kiks, vi har ketchup, og vi har sennep, og vi har risteløg. Det er jo lige sådan. Gå væk, kat. Jeg går ikke over for, at jeg er stærk. Er det der? Det var lige min mag. Det var lige min mag, der gik. Spis det! Det var givet med mag. Du har ikke kastet op på tallerkenen. Værsgo, katte. Det var lige min mag, der lige fik et flip. Så! Ej! Nå. Så prøv at til savde her. Nå. Hvad laver katten? Føj for helvede! Og nu, den sidste ende. Ui hui. Spis kiksen. Spis kiksen. Jeg kan spise mere. Spis kiksen. Jeg kan spise mere. Spis kiksen. Bare kiksen. Ja, bare kiksen. Det brænder. Jeg kan altså ikke mere. Kom. Og nu vil jeg gerne sige tak for i dag. Farvel.